setup'et på det her efterhånden, som vi kommer frem med. Men kort fortalt, hvad er det, vi skal se nu, Tu? Mixed martial arts er en blanding af reglerne, vi kender fra thai-boxing, stående, brydning, og så på gulvet er der også slag med. Og det, der hedder submissions, altså ledlåse og stranguleringer, som vi kender fra judo og jiu-jitsu. Og her har vi modstanderen til Rasmus Bengtsen, Premsyl Rosum. Du kender navnene bedre, end jeg gør, fra Prag, fra Gladiators. Ja, han er en hård hund. 2 professionelle kampe så langt, han har tabt dem begge. Den ene tabte Rosum til Danny Peterson ved forrige Fighter Gala, hvor han blev stoppet. Men her møder han Rasmus Bengtsen som enormt stærk grappler. Han er god til at lave nedtændinger, stærk ground and pound på gulvet, det vil sige, at han slår godt på gulvet, når han har topposition. Og hvor mange omgange skal vi ud i? 3 omgange af 5 minutter. Og vi kan se, at Bengtsen tager Rosum ned direkte her. Han tør ikke stå med ham. Det er helt klart, at Bengtsens plan er til kampen ned, hvor han er stærkest. Så vi vil se meget af det kommer til eller noget af det kommer til at foregå på gulvet. Rigtig meget, ja. I forhold til almindelig boksning eller thai-boxing, som vi ser, så er brydedelen et stort element. Hvor nogen gerne vil ind og bryde og gerne have kampen ned på gulvet, at andre der vil holde den stående. Og Bengtsen er klar en af dem, der vil have kampen ned. Han vil have topposition, som vi ser her. Ham der er øverst, hvor han kan slå fra. Så Bengtsen ligger øverst i det, der hedder half guard. Altså han har sit ene ben halvvejs forbi Tjekkens ben her. Han vil gerne helt forbi, så han kommer op og sidde på maven og brystet af ham. Det, der hedder mount, hvor han så kan komme igennem med slag og albuer. Og som vi kan se, slag er altså også tilladt. Nu ser du selv thai-boxing, modtøj. Hvad med albueteknikker? Det er også tilladt. Og det så vi også lige et lille glimt af her. Han er stærk, Bengtsen her. God base, god kontrol her. God slag fra Bengtsen, han går op i mount her. Så skal Rosum til at forsvare sig her. I forhold til boksning, hvor vi ofte har kampe, hvor man kan stå og tage imod relativt mange slag i lang tid, så skal man forsvare sig selv intelligent, som det hedder. Man kan ikke kun ligge og pakke sig her. Og Tjekken under voldsom pres her. Bengtsen bomber slag ned. Og kampleder René Fuentes kigger tæt på ham her. Er ved at stoppe kampen, tror jeg. Ja, det er jo sådan i boksning, at en kampleder til enhver tid kan stoppe kampen, hvis modstanderen ikke slås tilbage, eller kæmper sin chance ganske enkelt. Er det det, der sker her i virkeligheden? Det kan man godt sige, men i boksning har det med, at du kan stå og pakke dig på tårne for eksempel i længere perioder. Men på grund af, at der er gulvkamp, så skal du forsvare dig selv intelligent. Det vil sige, at du skal forbedre din position, og her ser vi, det er skakmat simpelthen. Bengtsen han sidder på brystet af ham, han kan ikke komme væk, og ligger bare og slår ned. Det er ikke de tunge afslag, men de rammer rent, og han vender sig væk her, viser tydeligt, at han giver op, og kamplederen går ind og stopper det. Som regel ser man, at de klapper ud. Her har vi lige sejrherren. Rasmus Bengtsen! Som regel så kan vi se, at de modstanderne klapper ud, enten ved submissions, eller de får for mange slag, og det fjerner en del af det macho-element, som man har i ofte mange af de andre kampsporte, og så muligheden for at klappe ud simpelthen